Dansk idrætshistorie 1860 til 1920. Da sporten kom frem i den sidste del af det 19. århundrede, blev der skelnet imellem sporten og gymnastikken. Her blev gymnastikken af borgerskabet set som en samfundsgavnlig aktivitet med nationale og opdragende værdier. Sporten blev derimod forbundet med tidsfordriv og konkurrence. I 1861 blev de danske skytteforeninger stiftet efter engelsk forbillede. Det var en national bevægelse med formål at styrke landets forsvar og de unge mænds fædrelandskærlighed. De første år var det kun mænd, som kunne være medlem. Det handlede primært om skydeøvelser, men der kom dog også efterhånden flere legemsøvelser med. Fra 1989 kunne en forening også blive medlem uden at have skydning på programmet. I 1884 blev den svenske gymnastik introduceret i højskolebevægelsen og DSF. Den svenske gymnastik blev også kaldt for stillingsgymnastik, da den bestod af bøj, stræk og vridøvelser. Den svenske gymnastik den vandt hurtigt indpas på landet især, hvor den erstattede den traditionelle gymnastik, og den blev første gang introduceret på Vallekilde Højskole i 1884. I 1896 blev Dansk Idrætsforbund dannet. Dansk Idrætsforbund dannes og står for at organisere sporten med udgangspunkt i borgerskabet og bymiljø. Dansk Idrætsforbund havde derudover det formål at lave fælles idrætsregler til brug i Danmark og i samarbejde med udlandet. Wow. I 1897 bliver disse amatørregler indført af Dansk Idrætsforbund. Reglerne blev kaldt amatørregler, og de viste hvem som kunne udøve den. Senere så kom også ordensregler, som viste hvordan den skulle udøves. I 1919 der bliver den olympiske komité dannet. Den olympiske komité den bliver dannet og står for at skulle organisere Danmarks deltagelse ved de olympiske lege. Helt generelt så kan man sige, at idrætten den havde flere roller i tiden fra 1890 til 1920. Foreningsidrætten den havde en social og legende rolle i tilværelsen, mens idrætten der også havde en meget opdragende og samfundsgavnlig betydning, hvor idrætsudøvelsen gav en stor viden om disciplin, selvkontrol og orden. Derudover så blev der også i denne periode indført regler og definerede regler for sporten og for hvem der kunne være professionelle og hvem der var amatør i idrætten. Skal jeg knæppe dig? Til sidst så vil vi gerne sige en rigtig stor tak til Sissel, Silje, Anne-Marie Henriksen, Ole Bjørn, LeBron James, Kanye West og til sidst, men bestemt ikke den mindste, Lars Løkke Rasmussen.